kære Thomas. Vi vil jo også gerne lave lidt, hvad var det? Benspænd. For dig? Ja. Fordi vi har fundet ud af, at der er utrolig mange gamle elever, og de nuværende elever, der holder utrolig meget af dig. Så derfor giver vi dig en lille ting, som vi så gerne vil have, at du holder en lille pressemeddelelse om. Ja. Og det er fordi, du har 25 års jubilæum, Thomas. Ja, det er jo helt vildt. Det synes jeg husker. Ja, selvfølgelig. Efter 25 år. Jeg skulle have ventet på i 25 år, ikke? Ja, det er lige præcis det. Det vidste vi da godt, ja. Så har vi nok en pakke for godt, ikke? Det perfekte menneske, skal du huske på, når du pakker ud, ikke? Så ret der lige lidt op stolen, når du nu skal du huske, du skal holde dig en tale og love, hvad det gave der. Nej, det er helt rørt over, altså, det er rigtig sødt af jer, og jeg forberedt det. Kysse. Ja, bestemt. Ja, nu vil jeg kysse ligesom. Det er også for mig, der er god. Ja, der siger ja, men jeg vil bare sige, så vil jeg sige, at jeg var rigtig glad for også at være sammen med jer, for jeg synes også, det er rigtig, rigtig sjovt. Og spændende, og jeg synes også sådan en tur som i dag, og det vi laver sammen, og kommer til at lave sammen her, altså, med hensyn til skulptur. Jeg synes selv, det er rigtig, rigtig spændende, og jeg nyder selv at få lov at være en del af det, måske første omgang, det er at få lov at give jer nogle benspænd, men for den sags skyld også sikkert i morgen selv at modtage nogle benspænd. Det er i hvert fald forberedt. Sådan at det er jo det, jeg synes, der er så spændende ved at undervise hernede, hvor jeg skal vise det eller sammen med jer. Også er lydhør og har lyst til at udfordre sig selv lidt. Jeg er godt klar over, at mange er lidt på herrens mark med hensyn til det her med skulptur, men jeg fornemmer alligevel den der lyst til at prøve at forstå, hvad er det for noget, og det synes jeg selv er enormt inspirerende. Jeg går selv tit træt, men glad hjem fra akademiet, når jeg er sammen med sig. Dejligt. Så virkelig. Ja. Og ved du hvad, så tager vi bare en tur til Fur, og så får du et bitte ur. Ja. Det mente Tom også. Tom havde også, at der er ikke var en kæde med. Ja.